Vi skal spille et spil, der hedder Ram Plet. Vi har lagt de her hula-hop-ringe, som er det sted, I skal prøve at ramme. Vi spiller sammen to og to. Hvis man er så heldig eller god, at man rammer i den anden cirkel, så får man et point. Udover det ene point, så må man give en udviklingstjeneste, som vi også kan kalde en straf, til modstanderen, som for eksempel kunne være 10 armbøjninger, 10 englehop, eller hvad man nu kan finde på. Okay?